Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen på skattejagt. De har tilføjet treasure maps igen i forbindelse med Uncharted-filmen, som udkom i biograferne i her for nogle dage siden. En uge siden eller sådan noget. Måske lidt mere. Så der kommer de her Uncharted skins, og så er der kommet et treasure map, der hedder Drake's map eller sådan noget. Hvor, som fungerer præcis på samme måde som det andet. Det ser bare lidt anderledes ud. Der er et skattekort, man finder som et item. Så er der et sådan marker på mappet, sådan en beam, du går hen til, og der er der så et kryds, hvor du kan grave en kiste op, som har nogle guldvåben i sig, og så sådan noget guld og sådan lidt forskelligt. Og så alt efter, om det er solo, duo, eller trio, eller squad, så er der et vist antal våben i. Jeg kan ikke lige huske, hvor mange det er. Og jeg ved faktisk ikke. Så det er meget nice, det ser frem til. Fedt collab faktisk, synes jeg. Jeg kan godt lide, når de tilføjer nogle items, ligesom det også gør med Spider-Man, og sådan det trænger lidt til lille nerf, synes jeg. Det gør de competitive. Der har de 10 uses nu, men de har stadig 80 i det normale. Det forstår jeg ikke helt. Men jeg kan godt lide, når de tilføjer et eller andet i forbindelse med en collab, i stedet for at de bare sådan laver et collab med et skin. Men der var faktisk sker noget. Og Uncharted, jeg synes, det er nogle fantastiske spil. Jeg har spillet dem alle sammen. Elsker dem. Og derfor jeg rocker ham her frem for Tom Holland, fordi det er så ham, jeg kender. Nathan Drake. Så det skal vi have spillet med i dag. Det virker til, at der er leaks om, at buer kommer tilbage næste uge. Altså de der var i sæsonen. 5-6 stykker i chapter 2, hvor man kunne craft dem. Jeg tror ikke, man kan craft dem en gang, men så kan man få en shockwave boo, og en flame boo, og en stink boo, og explosive boo, måske. Det kan også være, det ikke er dem. Det er kun de normale buer, man ved det ikke. Men det er nogle leakers, der siger, om det passer, det ved jeg ikke. Jeg håber det lidt, fordi altså, jo flere ting at lege med, jo bedre, synes jeg personligt. Men nu er jeg flere Spider-Man lidt, så er det ikke fint tilfreds. Jeg snakker meget. Lad os komme i gang. Så er leak allerede nu, at næste uge, det er jo ikke 100% sikkert, men leakers, de plejer alligevel at vide, hvad det er, altså, har som regel altid ret, at buer kommer tilbage. Altså de der fire, man kunne craft, også for man kan nok ikke craft dem, men man kan så finde dem, som de er. Det er fedt. Ja, så kan man faktisk blive one-shotted. Det skal bare ikke med i Combined Flamebo. Nej, det er rigtigt. Jeg har fundet det. Treasure map. Wait. Vi skal beskære det her. Ja, og der er også en person her. Wait. Okay, de er relativt common, vil jeg sige. Er du helt med problemer, eller hvad? Yes. Fordi jeg har fundet to skattekort. De fører ikke samme sted hen. Dobbelt skattejagt. Wait. Hvorfor kommer der røg op i den? Jeg har en tynde. Det ved jeg ikke. Wait. Hvad får kæde skin på? Hvad? Hvad mener du? Har du ikke en forkert style? Hvad mener du med en forkert style? Ja, der er ikke en anden style sammen. Jo, jeg gider sgu da ikke være Tom Holland, jeg ville være den originale Nathan What? Drake. Det skulle ikke være sådan en rip-off. Okay, vi skal mod nord først, så kan vi tage din bagefter. Kan man sådan, hvis jeg nu... For helvede Spider-Man, det fungerer ikke det her. Hvis jeg nu går sådan her, kan jeg så skifte imellem, og så tilbage... Nej. Det kan man måske godt. Jeg har ikke noget problem med det. Ja, men det delay jo. Husk på. Det fungerer meget fint. Ja, nu synes jeg... Det ser da som G'er. Ja, det var lort. Det er lort. Det er rigtig lort. Så er det godt, at du også har en. Okay, så man den får... Den er virkelig langt væk. Hold op. Okay, så den her gang der er der SMG og pumpen. Trust. Det er lort. Det er rigtig lort. Det var den. Ja, det er rigtigt. Det er nok meget godt, at der ikke er skulle ligesom give hver gang. Men der har også været en der. Men de virker semi-common. Det er bedre sådan. Okay, jeg tror, de har fået bedre våben i deres, end vi gør i vores. De har fået bedre. De har fået nemt. Jamen, jeg har stadig en. Okay. Jamen, jeg kan godt være, jeg smider den for en grenade launcher. Selvom det ikke er derfra. Okay, men de virker... Der er også en guld shotgun her, hvis det er, du ikke har. De har bare fået bedst loot. De har været lidt heldige end os. Men det... Det er nice. De virker rigtig meget common, faktisk. Det var alle har guldvåben. Okay, hvilket skin er det? Ikke hende, du er cracket. Power nok. Ja, det var hende, der ikke var lukket. Ja. Så. Nice. Ja, de har også bare guldvåben. Yep. Men det kan noget. Så det virker ikke som om, der er rigtig så mange guld, som giver i nogen af dem. Det har vi ikke set endnu i hvert fald, men det er også fint nok. Hvad man? Der er to.
Nå, no, den enkelte. Ja, 90 bomben anden. Ja, du er i zonen. Wait, what? Det lyder ikke smart. Jeg overlevede. 1 HP. Easy. Jeg er død. Ja, det... Jeg er ikke død. Sådan. Jeg er nice. En pulser. Ja, der er i stadig en ude bag mig. Han er hvid. Ja, ja. Det er fint. Det er ikke det. Hej, han havde en guld SMG. Okay, let's go. Jamen, det er ligesom det her alle. Ja. Han er voldsomt. Ja. Spiller bare solid gold. Ja, jeg skal lige. 100, oh, 100 par mere. Okay, han har en fucking hurtig hold. Kig, kig lige hold. Før ikke ham. Det var ikke den væk, der var lå. Nej, han gjorde også sundt om det. Jeg har ikke nogen. Der er nogen af nade af. Der kommer en nade. What? What? Okay, en Kobe. Der er også folk derude, der står og skyder. Åh, det er ham. Hey, nå, no, han kan slå det her. Passebo. Jeg brænder. Jeg er død. Nej. Nå, vil du dig selv ud med ild? Jeg prøvede at sende en flærk ud igennem vinduet. Det virker ikke. Altså, der er ikke nogen på dig overhovedet? Nej, det er der ikke. Det er kraftedeme uheldigt. Åh, for fanden. Hej. Åh, oh, der var den anden. Ja. Yeah. Nice. Ja. Yeah. Okay. Yeah. Så de kom to gange. Okay, yep. Det er jo... Ja, det er min, den der. Det er min. Jamen, det var også dårligt. Altså, jeg kunne ikke regne med, at lige præcis kom i min boks begge gange der. Men altså... Ah, det er nu heldig en, det vil sige. Men jo, okay, lidt fint måske. Jo, måske lidt. Oh, det er noget en sejleren. Det er sådan en telefon, du kan bare høre. Hvad laver de? Laver de mig? Hvad er det? Men de stod bare i ild. Hvad? Hvad? Okay. Det forstod jeg ingenting af. Det er ikke sådan lidt monkey. Jeg er tønder i munden på den der. Jeg har en abe. Kan ikke lade det? Med de der ører der. Så tror jeg mere, at jeg ligner en ape med mine. Så det er meget godt, at jeg sidder med headset på for mig. Men der er Spider-Man her. Yep. Wait. Ramte han mig? Jo. Wait, what? Ja. Jeg gætter, at der blank snipe der, den tilbage. Det er åbenbart. Super. Det har jeg ikke noget mod lige nu. Det har jeg nok senere, hvis jeg... Ej, så meget spiller ikke med sniper alligevel, så... Åh, oh, der er en! Jeg kan ikke bygge der! Ja, det er dårligt. Det er det da godt nok. Laser den ene, ham den forreste. Han er lidt nok. Nice. Ham med vandet eller nu? Ja, ham med vandet, ja. Oh. Ja, der virker det ikke helt. Ja, ja. Jeg holder dem bare lige i live for ham, ja. Okay, bedre en. Altså. Dem her, dem møder jeg ikke engang i arena. Det er bare fod. Åh, oh, skattekort! Men dobbede han det, eller? Nej, jeg ligger her på jorden. Okay. Det er sådan, ikke? Den er vej. Den ikke er langt væk. Det er nice. Nej, det er ikke ved zonen. Ah, nej, ikke. Den er lige her. Er der nogen, der sparer det med dig? Ja. Det kunne være nice nok, hvis du ligger fra efter. Altså, hvorfor er den der... Altså... Du er god til at åbne. Men det er godt, at du skal åbne den fremover. Det kan faktisk godt være. Ja. Men sådan er folk i det. Altså, hvorfor? I er ude i zonen, mates! I skal... Jeg fatter ikke folk. Derop. Hvorfor har han sådan en... lidt hurtigere type end mig? Og han har... Hvordan får han så mange ting? Okay. Han er en gamer i forhold til mig, hvad var. Han fik alt. Nice. Fortjent. Den skulle bare væk. Ja. Du skal heller ikke spille det med mig. Nej, men sådan er det ikke også Spider-Man hele tiden for mig. Det er pisse der. Okay. Det er et your problem, når du kommer ud, Bobby. Ja, det kan jeg mærke. De gør nok noget trolds derovre. Yep, det er de i hvert fald. Du har armor walls. Ja, det er rigtigt. Hvis du bare lige kan lave en base dernede, så kan jeg spørge noget på dig. Ramt bag på 77. Skal den
Det var dem, jeg havde. Jeg kan ikke griefe dem. Det er også det. Meget low den ene. Dune. Meget low. Wait, er Dune, der stod den nu? Ja. Der er en, der er meget low. Sådan en anime skin. Jeg spørger, om man er hen over dem. Åh, jeg har rockets nu. Det er fedt, det her. Ja. Ah, her kører vi bare. Det er meget nice. Yep. Nej, det er meget fedt. Det er sådan. Det er sådan, det er bedst. Det virker. Ja. Og det er da sådan et værk game. What the fuck? Det skal op. Vi holdt op. Jeg overvejede, sådan, om man skulle lave sådan en challenge, man kunne få loot fra de der etterkister. Men hvis det fortsætter sådan her, men man kun får de der hver gang, de der rifle, så kommer det ikke til at ske. Det er da mega fedt. Ja. Ranger rifle og en fucking auto shotgun. Ja, eller den, ja. Ja, den er så okay i forhold til, føler jeg, men... Nå, ja. Jeg har en lidt dumt glider. Den passer rigtig godt til, men det er sådan en træls lyd, den skal man tage den frem. Det er sådan, hvis den lyd, den laver, det er fordi det er sådan Lara Croft glider. Så hvad skal man dør i spillet, så plejer den at sige den lyd. Skattekort. Det vil vi gerne. Ja, og den vej vi skal. Prøv ikke ham her. Åh, destroyed! Jeg er ødelagt af, hvad man har fundet. Det er bare fedt, du er sådan en. Ja, det får du sikkert også i det der... Det er bare nu prøver du at åbne det. Det jeg er ikke helt med det. Bare vent, så er to SMG'er og en guldpump. Så er det for rigt. Ingen smadret. Se! Det er det samme. Ja, det er lort. Det er virkelig rigt. Jeg har set nogen, der har fået både... De fik... Var det guldpump og guld MK7 den samme? Ja. Yeah. Jeg tager lidt af hendes vejr, mand. Håber jeg. Jeg har en ret dårlig landing. Ja. Så nu er der to inde med mig, eller? Ja, den ene er... Prøv at snipe mig. Ah. Jeg har fået en sniper. Jeg er på fake hitbox igen. Eller han rammer mig sniper, uden beskade. Det er skudt. Ja, det er bare bedre. Jeg har fået 3 sniper, nu må den lige stoppe. Ja, og de fungerer rigtig godt i dag, så det skal du være glad ikke. Oh shit, wait. Hvad er det? Nå, det er sådan audio log. Ja, det skal ikke være en del af. Det er den her, det er den fejl, jeg har brugt engang. Kom så. Nej, den er close. De virker ikke. Altså, det er fint nok med 6 splashes i til gengæld, det gør ikke så meget. Bare kæmpe køst. Ja, det er den lidt. Åh, oh, nej, det er mig. Han... Yep. Åh, oh, nice. Super. Yep. Skide godt. Teamwork. Let's go. Yep. Han... Nu har kun ramt 2 skud med SMG'en. Yep. Endnu en sniper. Yep. Du kan gå til at åbne kister. Ja, det går rigtig godt. Åh, oh, yep. Det går så godt det her. Åh, der er skattekort til gengæld. Kæmpe godt. Ja. Wait, den er. Den er klar. Hvor den? Ja, den er på kanten af bjerg. Ja, det er ikke noget. Wait, er det ikke her? Ja, det er lidt mystisk. Han har en shotgun. Og en... Var der kun? Yeah. Men to våben i. Nej, 3, der var en der også. Ranger må være et det er det mener, det skal ligne et ansigt. Nå, det er fish dicks ansigt. Ah. Wait, what? På det der bounty board bagpå. Det er skattekort, det der. Det tror jeg da måske nok lige, at det kunne være. Jeg løber lige forbi. Nej, det er min guld ranger. Nej. Fuck. Men så er jeg da ikke løbet forbi. Det er alt sådan noget. Nice. Okay, altså, hallo. Ja, jeg ramte den begge to for 150. Nej, er den ene måske 100. Og det var den, de gik efter. Sikkert, er det på den her vej? Ja, det var den, de gik efter. God kills. Yep. Okay, kom så. Jeg kan ikke bruge bedre loot alligevel. Se, MK's. Altså, det er første gang, den ikke er i, kan man sige.
Så altså... Men det er også... Ja, der er folk derop. Men de, vi skal også pimpe den anden vej. Fragget den ene. Det er ligesom det er sket før i det game her. Ja, jeg gør ikke det, din gæld. Det må man sige. Jeg har også fragget, hvis du vil... Yep, yep. Jeg har ramt alle... Også de to der på 130. Altså, hvad fuck? Feels so good. Jeg tager det som, jeg tager faktisk det som 4 kills, fordi jeg skadede det mere end du gjorde. Så det er min, det er, jeg har 4 kills, easy. Hej, der kommer hjælper. Oh, jeg fik kill, let's go. Jeg har flasken. Cracked man. Knocked. Knocked, yep. Clean up. Så nu er du på tommen. Yep. Tag dem der. Yay. Det er en AI. Great. Så er der en tilbage. Åh. Oh, yeah. Så det var... Ja. Han står ved placer på sangen. Det kan være ærgerligt, hvis det lige pludselig bare sagde... Ja, yep, det var den, jeg ville have. Yep. Ham har du. Jeg er sådan noget at kigge på. Jeg hopper op ad døren, så der skal jeg nok. Okay, nice. Nå du ikke. Bare rolig, jeg har dig. Okay, det var ikke gamer. 9 kill for mig, det der. Uff. Jeg var i hvert fald 5 kills, og så 4 kæmpe store assist, vil jeg sige. Hvad så? Ja, sådan er det, når du er sådan en toxic type hele tiden, så ja, nogle gange så er der sgu bare karma. Nej. Ej, det er løgn. Så må du være med at kaste ting for mig jo. Det er lidt selvskyld, det der, synes jeg. Det var skyld for det. Oh, hvordan skyder han mig igennem min væg? Kom op. Han kommer bare... Ja, han... First try, hopper han bare i min box. Det er fedt. Vil du også skade 60 hvid? Nej. En flakon. Ja. Mm-hmm. Ja, det er bare morsomt. Coincidence. I think not. Han har bare guld og guld og... Okay. Har de været på skat, ja? Der er ikke en guld, der går op til dig. Jo, han er også okay. Blæset, så jeg tror, de har været på skattejagt, ja. Ah. Men de har simpelthen fået guld MK og guldlæsning i deres skat. Ja, så heldig har vi ikke været. Nej, det er ikke mig, ikke. Vi har ikke fået en guldlæsning. Nej. Jo, den er dårlig. Den er rigtig, ja. Altså, hvad fuck? Hvad er der en guldlæsning? Oh, kæmpe clutch. De findes. Ja, yeah, ja. Yeah. Det er godt jo. Det var ham, der var low. Okay. Det er virkelig low. Jeg healer faktisk. Så ham der på den måde, okay. Ja. Han er et liv. Jeg tror, han... Ikke et liv, men sådan. And one from... Okay, fuck af. Han er her. Det var han. Ej, hvor er det heldigt. Og du første ikke. Nu skyder jeg så meget her. Åh, oh, fuck. Jeg har fucked her, ikke? Okay. Jeg kan ikke bygge det her. Ja. Nogle dumme sten. Jeg har ikke en... Jeg vil tage mit medkit. Jeg har ikke et ekstra ud. Bæh, jeg fik ikke skuddet det. Det var bare for at komme over og løbe på mig, så der. Åh, det er så sgu skønt der. Jeg kan reboot. Touch. Han står og kigger på dig, uden... Han skyder den. Han går kun efter mig. Jeg kunne se, han sigter kun... Han skød kun efter mig, fordi jeg lød nok. Og så tager du ikke... Så tager du ikke din kont. Ah, det er ikke kæmpe kont mulighed der. Holy shit. Jamen, I er bare fede, hvis jeg skal noget reboot. Bag dig. Ej, nu stopper det. Oh my fucking god. Du er også solo, ven. Ja, det er. Hey, men må ikke han sidde derovre solo? Nej, jeg kommer hjælpe hende i stedet. Bare rolig. Her foran. Nej, han sidder ikke inde i boksen. Det er fint, du chiller. Nice. Han lander oppe.
Ja, jeg har bare. Det fungerer også, ja. Det så skal jeg ikke lave så meget. Det kan jeg ikke. Det er den sidste. Det er godt mærke. Det er jo dit game, det her. Det, der er du sgu carry. Amager. Jeg håber, det begynder at blive... Det begynder at blive sent, men ja. Gør med. Ja, min hjerne er først lige begyndt at virke. Nå, han er sød. Der går bare grog. Ja, det var men i sådan. Kæft, jeg gjorde meget i det game derude. Yep. Det er ikke nok hele tiden. Det er holy shit. Jeg skulle få lov til at få mig op. Det er faktisk imponerende. Nå. Let's go. Let's go. Og det var det game, hvor jeg fandt. Og var det det game, hvor jeg faktisk fik en SMG. Ja, men det var... som jeg så mistede. Ja. Men man vidste det der, at den var jeg vundet. Fuck, de lort. Men to be honest, de var også for strong før. Altså, de skal de var der. Så det er da også fair nok, at de der, de er der meget. Ja, det er sådan. Ja, også healing i, og ja, de er stadig okay.